trækker du sådan det første, og når du er så færdig med det, så kan vi tage det største der. Ja, det vil jeg synes, at den lille, den er faktisk sådan. Nej, den har den lige klo i fingrene. Det arbejder vi lige med. Også vej, der er. Jeg fik her komme ud af fingre, så jeg kan gøre det. Ved du, hvor meget pose den vejer? Ja, der var en dag. Og det vejer 50 gram. Det var hjælp, men det er ikke også. Og han er også sådan. Jeg er bare til at det er nummer 61, vi tager her. Så bare lige det. Den er gal. Så har vi lige det lille 13, ikke? Jo, det er det. Den er gal. Så er det 370, hvad du sagde? 370, alt inklusivt. Så lige om lidt, så skal vi lige have vejet. Den her, og det er nemlig kæmpe stor, den her. Ligger du lige her? Ja, hold den, så... Eller... Du kan godt lægge på den nu. Ja, så kan du bare lægge det i det fedt. Du kommer til at kigge på det sidste. Hold nu fat om mig der, ikke? Og så fat om den der, altså. Den vender rigtigt, det gør han. Vi er gået. Du sidder allerede. Han er klar. Du bare af. Jeg kan gøre nogle af dine, hvis du ikke har lyst. Så, ja, det ved jeg op. Jeg skal nok. Ej, hvor er den sød. Jeg har fat i den. Lige så stille. Det er den. Det er skægt, det kan sige sådan. Det er sådan cirka en måned. Knappen. 24 dage cirka. Jeg kommer op til, jeg tager lige første runde. Så. Jeg vil gerne holde den. Det kan godt være, at du kan mærke, at du kan mærke dens klør, ikke? Men den niver ikke sådan. Så. Men sådan brudt. Ja. Det glår lidt ud. Det er ikke fordi du vil rive dig, det er simpelthen fordi du prøver at holde fast ligesom på en gren, ikke? Så. Den kan gerne prøve at holde den. Ja.
Så gør du bare sådan her med dine hænder. Med begge hænder og andre. Men det kan godt være, du kan mærke, eller du kan mærke kløerne med den vægge Også ved. den anden skal det. Nu tager han begge to. Ja, det gør I bare sådan her. Ups. Jeg skal nok hjælpe dig med det. Så, ja, du skal jo. Vil du have den så? Du kan godt røre den, hvis du ikke har lyst. Åh, jeg tror, jeg har den fint. Den sidder helt stille på mors hånd. Skulle du prøve? Rigtig godt fat. Ja, det er jo sådan, hvad skal vi sige, hvis jeg sidder den på en gren, ikke, så vil den jo sidde og holde fast. Prøv den at holde fast, kan du se det? Så. Har den skal slippe i dig? Nej. Sådan. Den holder godt fast. Kan den lade tro? Vil du prøve? Den er bare så blød. Vi duer. Så har alle fået prøvet?